Yay! Ja, det jeg skal prøve, det er lidt specielt. Ikke velcrobold på hovedet specielt, men lidt specielt. Det er fordi, at i hiphop-koncerter, der har de noget, som hedder en hype man, som er til hiphop-koncerter. Og han hjælper ham, der optræder, ved ligesom hele tiden at hype publikum, og så sørge for, at de er i den der mega fede hiphop-stemning hele tiden. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke have en hype man til et stand-up show? Så nu skal I tage godt imod min personlige hype man. Her kommer Asmus Brandt. Hvad så operen? Hvad gør operen? Ja, sådan! Når jeg siger tal, siger I bare tal. Tal. Når jeg siger tal, siger I bare tal. Tal. Yeah. Når der nu er en hype man på scenen, og stemningen er sådan lidt mere i hiphoppet, så bliver man nærmest nødt til lige at nævne det og ryge pot. Fordi jeg har lige været i Arizona, hvor jeg faktisk prøvede at skaffe noget pot. Fordi jeg tænkte, nu er jeg på ferie, ikke? Hvorfor så rende rundt og ryste og svede i 3 uger? Så jeg skaffer det her pot, så jeg kan blive en lille smule skæv. Monster High. Og det skal lige siges, at jeg har aldrig købt pot selv. Jeg er sådan en festnasser, hvor jeg bare får folk, så jeg finder en dude på gaden, og så køber jeg ham, og så løber jeg om i sådan en baggård og står og mixer op, og sådan føler mig helt junkie-agtig. Og så går jeg i gang med at ryge, og så er det te. Så har han solgt mig te. Og jeg burde måske have regnet ud, fordi det kom i sådan en lille pose med en snor og sådan noget. Getting fucked up on the Earl Grey, bitches. Bergamotte til din bronkier. Bergamotte. Snæver te joke. Men grunden til, at jeg var i Arizona, det var for at lave noget, der hed Zulu Kvægræs, som er sådan noget reality-fjernsyn, jeg lavede med, jeg tror Joachim B. Olsen var med, og en af dem fra Sukkerchok. Og i starten, der var jeg bange for at nødt til at melde fra, fordi jeg troede, jeg havde fået sådan noget integritet. Men så heldigvis, så kom jeg til lægen, og så forsikrede han mig om, at der slet ikke er nogen nedre grænse for, hvad for noget fjernsyn, jeg gerne vil lave. For lige at rydde rundt i kendisgløderne lidt endnu. Bingo, bango, bitch! Men der, hvor vi boede i Arizona, der var der sådan en 63-årig dame, som lavede mad til os. Og det, hun gjorde, det var, at hun gav sådan portioner til folk, efter hvor godt hun kunne lide dem. Så jeg begyndte at lægge sygt meget an på hende, fordi så fandt jeg ud af, at så fik jeg ekstra kage. Og jeg kan godt lide kage. Og det er meget hyggeligt og uskyldigt, indtil jeg så sidste aften, inden vi skal hjem, sidder alene i sådan en udendørs jacuzzi, helt fuld for mig selv, bare hvad, hvor hun så kommer løbende ud inden for køkkenet, bare i bikini, ud mod mig sådan... Hvor jeg bare sidder og håber, hun er kage med. Det bliver jeg ked af, det her. Og så sætter hun sig helt tæt op af mig, ned i den der jacuzzi, sådan... Og så putter hun hånden ned i min badeshorts. Og så giver hun lige en filer. Simon Talbot får et pensionisthåndjob. Og ikke pensionist. Så har hun seniorborg. Og der bliver den stiv, drenge. Og der skal jeg lige sige, at den bliver stiv, og det er ikke mit valg på det her tidspunkt, fordi jeg har været i en ørken i 3 uger uden damer, og jeg er fuld, så bliver man bare mindre kritisk. Altså, så var sådan en, nå, men hun har da meget pæne tænder, sådan som de ligger der i glasset på natbordet. Nå, nu skal I ikke sidde og dømme mig, fordi jeg har fået et håndjob af en 63-årig i en jacuzzi. Jeg siger bare, under vand er alle hænder rynket. Boom, shakalaka! Han har fucking lige sat ild til jer med sin sjovhedsslider. Er I klar? Kom så, motherfucker! Sådan! For når jeg siger tal, så siger I bare tal. Tal. Når jeg siger tal, så siger I bare tal. Tal. Tak fordi jeg måtte optræde for jer, og giv et stort til Asmus Brandt og DJ Noise.